Skal man egentlig tælle kalorier, hvis man gerne vil tabe sig? Nej, det behøver man faktisk ikke. Gør det det en del nemmere at vide, om man er i kalorieunderskud, hvis man tæller kalorier? Ja, men det handler jo i bund og grund om at være i kalorieunderskud. Det gør vi både ved at være fornuftige med vores kost og bevæge os måske lidt mere, end vi plejer. Hvis du begynder at tænke over, hvad du spiser og måske vejler, hver dag, så vil du kunne se, om du taber dig, også selvom du ikke tæller kalorier. Og hvis du ikke taber dig, skal du enten bevæge dig mere, eller spise mindre. Det er simpelt. Det betyder ikke, det er nemt.